Albertslund 1975 med 30.000 indbyggere og et nyt rådhus. Men for få år siden kunne hele kommunen styres fra dette lille hus ved Roskildevej. Først i 60'erne boede kun 4.000 mennesker i Herstedernes Kommune, sådan hed kommunen dengang. De boede i randbebyggelsen, her langs Roskildevej og i de nordlige landsbyer. Så idyllisk var der i Hersted Øster i 1962. Men mens sneen falder fredeligt over Hersted Øster by, sidder et andet sted teknikere ved tegneborde og planlægger en ny by. En ny by, som helt skulle omvælte det lille bysamfund. Endog i bogstavelig forstand, for al jord blev væltet omkring. Kloakrør nedgraves. Veje og broer anlægges. Byggeskuer alle vegne. Gårde nedrives. Her Albertslundgården, som måtte falde på det nye bycenter. Men den gamle kommunes indbyggere hilser glade den nye by velkommen ved S-tog-indvielsen i 1963. Forud for indvielsesdagen havde arbejderne længe været i gang. Stationen skulle bygges. Stationsforpladsen skulle anlægges med tilhørende parkering og stier. Det hele skulle være klart til indvielsen den 25. maj 1963, og det nåede man. Selvom noget blev færdigt i sidste øjeblik. For første gang ses det nye bynavn, Albertslund. Den gamle tid. Fængselsorkestret spiller for sidste gang. Og her kommer den nye tid. Toget. Og imens skrider byggeriet frem på en af Danmarks største byggepladser, Albertslund Syd. Arkitekterne havde forestillet sig noget helt nyt. En helt moderne by. En funktionalistisk by, vil nogen måske sige, med et par tusind lejligheder. Lejlighederne skulle ikke stables op i høje huse, men 1.500 små huse skulle ligge ved jorden med hver sin bolig. På grundplanen ligger de som små byggeklodser. Den blå streg hen over planen viser en kanal.
Her er kanalen gravet. Så idyllisk forestillede arkitekterne sig kanalen, men virkeligheden kunne nok i begyndelsen se anderledes ud. Det virker lidt trøstesløst, og man følte sig langt fra arkitektens charmerende kanalmiljø med de store træer. Sammen med Albertslundgården forsvandt flere små jordbrug, som havde ligget her syd for jernbanen. En ny slags jordarbejde er begyndt for at skabe en idealby med nye boligformer og et utraditionelt system af veje og stier. Der bygges tunneler og broer. Albertslundbroen er det største broarbejde. Byens hovedvej krydser her jernbanen, 2 tværgående veje og 3 gangstier. Men for de første, som flyttede ud på denne byggeplads, kunne det hele nok se noget håbløst ud. Boligselskabernes papirer fortæller om lejere, som fik godtgørelse, fordi de ikke kunne komme tørskoede frem til deres huse. Her ser det allerede bedre ud. Børnene har fået sandkasser og legepladser. Der er kommet lidt grønt på de små torve. Byen fik både fortalere og modstandere. Min familie og jeg, vi trives vældig godt her. Jeg har talt med mange mennesker, og de er alle sammen vældig tilfredse både med husene og med alt det, der bliver gjort for trivselen herude. Det ligner sådan et bedre fængsel. Det er noget møg det hele herude. Jeg arbejder herude, men jeg vil ikke bo her. Araberhusene kaldte nogen byen. Og det kunne nok ligne en stenørken de første år. Men arkitekterne sagde, vent og se til træerne er vokset op. Og det har vi gjort. Sådan ser byen ud i dag. Større træer, stadig legende børn, men de er også blevet større. På det sted, hvor vi for 10 år siden så ud over en leret rende, møder øjet denne idyl, selvom træerne langs kanalen endnu ikke er blevet så store, som arkitekten i sin tid tegnede dem. De mange tunneler, som fører fodgængere og cyklister under kørevejene, var virkelig nytænkning i midten af 60'erne. Men i dag en selvfølgelighed. Hovedstien under Roskildevej forbinder stierne i syd med nye boligområder i nord. En mark nord for Roskildevej. Her fortsatte byggepladsen Albertslund. Allerede før beboerne var flyttet ind i Albertslund Syd, startede byggemaskinerne omkring den gamle Hersted Vestervej. Igen gravemaskiner. Igen kloakrør. Igen vejanlæg. Her er en vej til parcelhuskvarteret Albertslund Vest. Igen skurbyer. Den største blev kaldt Rødby. Den lå ved Hersted Øster og var i flere år et lille bysamfund med fastboende arbejdere. Og igen nye boliger, og igen indflytninger.
Det ene nye kvarter efter det andet skyder op i nordområderne. Hvert år nye boliger, indtil den foreløbig sidste bebyggelse, Galjebakken. Der er gået 10 år fra Albertslund Syd til Galjebakken, og byen er vokset til over 30.000 indbyggere i de 10 år. Til så mange mennesker skal der bygges andet end boliger, og derfor arbejdes der på andre byggepladser for at skaffe fabrikker, skoler, institutioner og butikker. Er der en byggeplads i midten af 60'erne. Over 300 tønder land af Hersted Østers landbrugsjord forvandles til et kæmpemæssigt industrikvarter. Industricentrum Hersted Øster blev i løbet af et par år Danmarks største industrikvarter. Omkring 70 industrier med næsten 10.000 arbejdspladser skyder op i rekordtempo. Søen hører ikke til virksomheden bagved, men er et af kommunens mange regnvandsbassiner. Skolebyggeriet er et kapitel for sig. Kongsholmskolen er den første skole i Albertslund Syd. Senere blev andre skoler bygget. Familier med børn flyttede til byen, og skolebyggeriet måtte følge med børnetallene. Gennemsnitligt bygges en skole om året i 10 år. Her arbejder byggekranen på Hylagerskolen. Birkelund Holsbjerg-skolerne må stadig forene skolegang og byggeplads. Vuggestuer, børnehaver og fritidshjem er et stort kapitel i byggepladsen Albertslunds historie. Og eftersom børnene bliver større, må man skaffe nye tilbud. På dyregården kan man lære at passe en ko. Og på rideskolen kan man lære at passe en hest. Her er en anden, som rider i Albertslund centrum. Albertslund centrum er også et kommunalt byggeri. Rejsegildet på centrets første etape i 1964 blev det første rejsegilde i en uendelig række af rejsegilder med taler og flag. Her er på ny fest. Indvielse af centret i 1965.
Mange barnevogne. Små børn, de kommende brugere af de mange institutioner og skoler. Gården bag stationstorvet, endnu uden legeredskaber. Her er igen en, som bliver færdig i sidste øjeblik. Roskildegarden møder op på festdagen. Senere blev centret større. Det lille tog hørte også centret til. Det var i flere år en stor attraktion blandt børnene, men det var ikke kommunalt. Lejeskulpturerne er kommet. Bygangen i dag. Bygangen er ikke længere en blindbyde. Den fører til centrets nyeste hus, Albertslundhuset. Der bygges stadig, og der er endnu plads til udvidelser i centret. Varmeværket ligger også i centret og har konstant været byggeplads. Det begyndte med én kedel og ellers et stort, tomt kedelrum. Siden er 2 kedelhuse blevet fyldt med kedler. Nu er der 2 skorstene, og værket er blevet til varme- og forbrændingsværk. Byggepladsen Albertslund er stadig i gang rundt om. Men uden for byen er der vel fred. Her i Kongsholmparken ser fredeligt ud. Men bakken er ikke kommet af sig selv. Den er bygget. Også her har været byggeplads. I årevis kørte bilerne udgravningsjord til bakken i Albertslund Syd.
Syd for bakken lå Vallensbæk Mose. Her har gravemaskinerne også været i gang. 2 søer er udgravet på hver sin side af motorvejen. Søerne er regnvandsbassin for de omliggende kommuner, men de er også naturområde og en herlig tumleplads for børnene. Byggepladsen i det grønne er ikke lukket. Den er flyttet nordpå til Hersted Øster. Her køres jord til en ny bakke, Hersted Høje. Vognmændene betaler ved bakkens fod, så køres op. Oppe på toppen tippes jorden. Sådan vokser bakken stadig, for til sidst at blive den største kunstige bakke i Europa, som er bygget i historisk tid. Hersted Øster dernede er stadig landsby. Det er Hersted Vester også, men landsbyerne har ikke længere noget landbrug. De er blevet eftertragtede boligområder. Jorden er afgivet til andre boliger og til skov. En del af Hersted Vesterjorden er blevet stadion og badesø. De nordlige landsbyer og bebyggelser bliver enklaver i den skov, som nu vokser op. Her ligger også de gamle landsbyskoler for Hersted Vester og Hersted Øster. En tredjedel by og 2/3 grønt, sagde planlæggerne. 1:2. Nej, så mange træer planter man ikke med en spade. Men man kan begynde en skov sådan, og det gjorde man i 1964. Boligministeren Kaj Andresen sætter det første træ. Skovindvielsen blev holdt lidt på forskud, for skoven var foreløbig kun 230.000 små træer på et af kommunens grønne områder. Staten havde endnu ikke vedtaget sin vestskovplan. Der blev holdt en lille fest ved skovindvielsen, og her talte man om, hvordan man kunne komme videre og realisere den 25 år gamle plan om en ny statsskov, Vestskoven. Man holdt taler. Byens borgmester, Hans Nielsen, håbede, at staten ville plante endnu flere træer mod nord. Ministeren var imødekommende, og skoven kom nogle år efter. De første træer er allerede vokset godt til. Og her kan man gå og nyde naturen. En natur, som ganske vist er skabt af mennesker. I en by, hvor alt er bygget. Ikke bare husene, men også bakker, søer og skov.